Man skal stoppe med at sammenligne sig selv og tro, at hvis jeg også bare havde den bluse, eller kørte i den bil, eller havde det job, så ville jeg også have det meget federe. Overhovedet ikke. De billeder, jeg lægger ud på min Instagram, det er jo de ting, jeg synes er sjovt, og det jeg godt kan lide. Og det er jo ikke ens betydning med, at andre vil synes, det vil være lige så fedt at leve på den måde, jeg gør. Det tror man tit, men det tror jeg virkelig ikke nødvendigvis, det er. Jamen altså, jeg er selv rigtig slem til at tro, at alle mulige andre har et dobbelt så fedt liv som mig selv. Så jeg er sikker på, at der måske også er nogen, der tror, at jeg bare har det perfekte liv. Og det er jo, det er jo derfor, vi netop har skrevet den her e-bog. Liked og kommentarer gav mig en eller anden form for selvværd. Og det er jo mega sørgeligt, når man er derud. Men jeg er et meget sundere sted og et gladere sted, end jeg har været tidligere. Så jeg lægger ikke billeder ud nu for at få det bedre med mig selv. Det gør jeg ikke. Men jeg kan da godt blive bange, hvis lige pludselig tænker, at der er noget galt med mig, hvis jeg ikke får lige så mange likes, som jeg plejer. Man skal huske Instagram lige meget hvad, så vil det altid være kun én version af et liv. Der er aldrig nogen, der formår at vise alt på Instagram. Men prøv at følge nogle mennesker, der gør dig glad. Følg nogle forskellige mennesker, så du ikke kun ser på én ting. Og så bare husk på, at alle sammenligner sig selv. Alle tror altid, det er federe, hvis man gjorde det. Så mange af de ting, du går med, er ikke så forkerte. De er faktisk helt normale. Vi skal bare stoppe med at tro, at det hele ville være federe, hvis vi var nogle andre.